Sådan. Ida Kulle, I er netop gået videre til semifinalen. Ja. Og du scorede jo et enkelt mål på frispark. Ja. Først og fremmest, hvad tænkte du, inden du sparkede til den bold? Altså, jeg var virkelig nervøs. Jeg håbede selvfølgelig på, at jeg ramte den rigtig godt, men jeg var virkelig nervøs. Men jeg kunne høre vores publikum råbe, at jeg godt kunne, og så tænkte jeg, nu rammer jeg den bare godt, og det gjorde jeg så. Mm. Så vi var virkelig glade. Og da du så sparker til den, og den sejler ind over målmanden, hvad tænker du der? Jamen, altså, jeg går faktisk lidt i chok, og jeg tænker bare, altså, nu, den var jo lidt, hvor den stod 2-1, ikke også, til os. Så det var et rigtig vigtigt mål for os, fordi vi blev sådan lidt rigtig nervøse. Så jeg tænkte bare sådan, og nu havde vi den sådan, ja. Og det der med at score på frispark, er det noget, du har prøvet før? Nej, det er det faktisk ikke. Altså, det er ikke så meget, jeg tager frispark, vel. Mm. Men jeg tænkte, at jeg godt kunne, så ja. Og da det lykkes, så går jo selvfølgelig fuldstændig amok. Kan du huske jubelscenen? Altså, vi styrter bare imod hinanden og skriger og jubler. Så man bliver sådan helt, man bliver virkelig glad. Mm. Og den her sejr, hvordan er det, den skal fejres? Den skal fejres med fest i bussen på vej hjem, hvor vi bare er rigtig glade med høj musik. Perfekt. Tak for det. Det var så lidt.